Kåre og Emil. Der er noget sindssygt sjovt i at kaste med vandballoner. Ja, men vi vil ikke stå og kaste med dem. Vi vil bygge en vandballonkanon. Ja, og det er faktisk sådan, den her vandballonkanon, den kan man godt, hvis man måske får lidt hjælp af en voksen, bygge selv derhjemme i en weekend eller en ferie eller noget. Vi har de ting, vi skal bruge til vores kanon her på bordet. Der er noget PVC-rør. Ja, så er der nogle endestykker til det her PVC-rør. Der er et T-stykke til at samle det med. Og så er der sådan en kugleventil her. Og så har vi en autoventil og en sikkerhedsventil. Og en kraftig cykelpumpe, som kan pumpe luft ind i kanonen, fordi det er nemlig det her luft, der skal skyde vandballonerne afsted. Yep. Sådan en skal vi have bygget. Vores vandballonkanon, den skal virke som en trykluftkanon. Så derfor skal vi have lavet et kammer, hvor vi kan lave overtryk i. Lad os starte med det. Flytter vi lige dem her. Derovre. Skal vi bare lige noget en masse rør sammen. Ja. Det er i bund og grund den her form, den skal have. Ja. Og vi skal have lignet ventiler i. Yes. Vi skal have boret nogle huller. Skal du tage hobbykniven med? Ja. Den bor der. Er det dig, der har sådan en lille slikstash heroppe bag? Jamen det var... Ved værktøjet går, så har du lige et par slikkepinde liggende, du kan gå og spise. Hvor skulle jeg ellers have mine slikkepinde liggende? Det er selvfølgelig rigtigt. Hvor skal jeg klare den? Hov? Du skal finde et 20 mm bord. Ja. Ja, så skal jeg da nok lade med at fortælle dig næste gang, jeg finder dit slikstas, så tager jeg det bare. Så skal vi have den her. Yes. En der. Vi får lige lidt smeltelim til at fixere den her. Fordi der skal være overtryk inde i det kammer, vi er ved at bygge, så er vi ret omhyggelige med lim, og vi fuger det også indenfra, fordi det skal være helt lufttæt. Så nu skal Emil også lige sådan trykke det rundt, så det kommer til at sidde godt det hele. Det her, det skal lime sammen, og derfor så rengør jeg lige enden her først. Tjek. Der. Så er der i hvert fald. Sådan der. Ja. Nu der har vi sådan set fået samlet vores trykkammer her. Ja. Der er en masse rør, vi kan komme luft ind i, og så sidder der to ting heroppe. På det første, så sidder der sådan en ventil her. Den kan vi kombinere med en cykelpumpe og pumpe luft ind i hele systemet her. Og så på den anden side, sidder der en sikkerhedsventil. Fordi overtryk er noget, man skal passe lidt på med. Bevares, så længe man kun pumper med cykelpumpe, så er det svært at pumpe så meget tryk i det her smadret. Men for en sikkerheds skyld. Så har vi sat den der sikkerhedsventil ind. Så når trykket herinde i kommer op på 3 bar, så siger den og lukker trykket ud ind, til der kun er 3 bar i det. Ja. Og så smadrer det helt sikkert ikke i hovedet på os. Nej, lige præcis. Men for at kunne få overtryk herinde, så skal der jo være lukket heroppe. Lige præcis. Så vi skal kunne have noget her, så vi kan åbne og lukke. Og der har vi den her. Vores kugleventil. Den kan man nemlig dreje, så der er lukket. På med den. Nu burde vi kunne pumpe tryk ind i den her. Lige den skal lige tørre ordentligt, men der mangler også noget mere. Fordi vi skal have et kanon. Lige præcis. Det kommer der. Sådan der. Det skal vi have limet fast. Nu begynder der at være lidt uhændig. Nej. Det er en fin lille kanon. Sådan. Vores kanon, den er principielt set færdig her. Ja. Vi har lige noget lim, der lige skal tørre færdigt, før vi tør komme tryk i den. Men vi har en udfordring, fordi sådan en vandballon, vandballonen skal jo herned i røret. Ja. Og vandballoner, de er altså en lille smule skrøbelige. De går ret nemt i stykker. Det er ligesom det. Hov. Okay, jeg prøver lige igen. Vandballoner, de er ret skrøbelige. De går ret nemt i stykker. Grunden til, at vandballonen nok vil gå i stykker hernede, det er på grund af den friktion, den modstand, der kommer, når vandballonen bliver skubbet afsted i en fart. Ja, altså den ligger jo hernede i bunden, og når vi så lukker luften ud hernede fra sig, skal den flyve igennem røret.
Den her friktion, det kan man selv prøve at opleve. Emil, hvis nu Emil han tager hænderne, og så gnider du dem alt, hvad du kan sammen. Hårdt. Hvad sker der? De bliver varme. Og det er også... Det er hårdt. Ja. Så prøv at bare fortsæt. Fortsæt. Hvad sker der så, Emil? Jeg forvandlede armet, din store fjol. Emil, du skal beskrive, hvad der sker. Okay. Først så var det jo ret hårdt, men lige snart der kom vand ned, så glider fingrene jo mod hinanden. Vandet, det virker som smøremiddel. Ja, det nedsætter den her friktion, modstanden, der er mellem mine hænder. Så når vi skal skyde med den her vandballonkanon, så håber vi, det er nok lige til at hælde en lille chat vand ned, inden vi kommer vandballonen med. Fordi så vil det her vand, det vil ligesom lægge sig rundt om ballonen, og så vil det være med til at sænke modstanden, gnidningsmodstanden mellem ballon og rør. Tror vi. Du kender måske fra sådan en rutsjebane her. Når man rutsjer ned ad den, ja, så går det ikke nødvendigvis sådan særlig hurtigt. Ej, rutsjebanen her, den er helt tør. Ligesom Emils hænder var, da han gned dem hårdt mod hinanden. Og grunden til, at det ikke går særlig hurtigt, det er jo altså, at der er meget friktion mellem mine bukser og rutsjebanen. Men det kan vi heldigvis ændre på, for Emil, når jeg drejer på det her røde håndtag... Og så er det din tur, Kåre. Nej, din tur. Så laver vi det til en vandrutsjebane. Så skal vi se, om det nedsætter friktionen. Altså, det er lidt koldt, men forhåbentlig sjovt. Kom. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jamen godt, så tænder jeg for vandet. Sådan der. Så! Dejlig vandrutsjebane. Jeps. Så prøv at rutsje ned ad den. Er du klar? Ja. En gang til. I kan, ja. Vandrutsjebane er bare sjovere. Ja, og sådan rigtig, det er også sådan, at man kan holde hop. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Det er altså det her princip, vi skal benytte i vores vandballonkanon. Der skal noget vand til at smøre, så glider det hele meget nemmere. Ja. Fortrød du lidt, at du ikke havde taget badeshorts på? Ja. Nu er vi klar til at teste, og det store spørgsmål er jo så, hvor godt virker kanonen egentlig, når vi skyder? Vi lukker for kuglehanen og pumper tryk ind i kanonen. Luften inde i kammeret skal skubbe på ballonen, så den får masser af fart på. Og så skal der bare hældes lidt vand i røret, så vi mindsker modstanden, så vores vandballon den forhåbentlig ikke går i stykker. Godt. Der er tryk. Der er tryk i. Vi er klar til at skyde den afsted. Det er mig. Nej. Jo. Så hugger vi om det. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. Ha! Yes! Jeg skyder. Okay, du vandt at holde, så åbner jeg på hatten. Nej. Du må godt holde den, hvis du tør. Er det 45 grader? Det tror jeg er cirka 45, det der. Måske en chat opad. Der. Sådan der. Godt. 3, 2, 1. Den røg rigtig langt. Den finder vi aldrig igen. Nej. Okay. Konklusion nummer 1. Vores vandballonkanon kan virkelig godt skyde vandballon. I hvert fald, hvis man pumper 3 bar i. Ja. Den der nede, den finder vi ikke. Den røg alt for langt væk og ud i det høje. Hvad siger du til, at vi bare lige skyder lodret? Lodret opad? Ja. Jeg begynder at pumpe. Okay. Fordi det er dig, der sidder her. Og holder kanonen. Jeg troede, du holdt den også. Nej. Nå, okay. Det er din opgave. I tak. Du vandt, Kåre. Jeg lover at holde øje med den og advare dig lige efter, den har ramt dig. Du er verdens bedste storebror. Jo, men altså. Sådan er det nogle gange, så er det dig, der vinder, når vi hugger om det, Kåre. Så får du bare alle glæderne. Pump, op på 3 bar. Godt. Samme tryk som før. Hvad så? Det er fint. En vandballon i. Den passede godt i. 3, 2, 1. Oh, det er mig, den rammer. Den kommer der. Det er fuldstændig vanvittigt. Oh. Så godt den her skyder. Ja. Yeah. Emil, hvis du lige holder den her kanon en gang. Jeps. Der var ballonen. Det er sådan, at vi har faktisk lavet 2
kanoner. Ja. Så i stedet for bare at skyde vandballoner ud over marken op i luften, jeg tænker, vi skal have en krig. Lige præcis. Vandballonkrig. Ja. Mand mod mand. Eller mand mod mus. Eller vinder mod taber. Taber er den, der først bliver ramt. Jeg får dig, Emil. Er du klar? Første skud! Ah, den røg for langt! Hvem er det, der er bedst her, Emil? Nej! Der skal ikke så meget tryk på, når man er så tæt. Ja! Du ramte ikke mig! Du ramte kanonen! Ej! Jeg er helt tør! Ej, det var for lidt! For kort! Det er hårdt arbejde at være kanonskytte. Ej! Ej, jeg var måske oppe i nærheden af to bare. Nej! Jeg har ikke foden! Jeg har måske fucked de tær! Var det tændt på? Ej! Bare fart på! Hvor mange kommer du i? Okay, jeg forventer, at jeg bliver tæppebumpet om lidt. Og hvordan lige du? Du er vanvittig! Ja! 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 Hvis ikke du havde dukket dig! Jeg dukkede mig ikke særlig meget! Jeg kunne ikke lade være! Det er helt fantastisk legetøj, det her! Og man skal sådan set bare bruge noget plastikrør, nogle samlestykker, noget lim og nogle ting, som man kan købe i de fleste byggemarkeder eller på nettet. Ja. Og så en cykelpumpe, og så en irriterende storebror, og så bliver man ramt af vandballoner. Ja. Tryk op ned bagved, skubber. Ja. Vandballonerne er afsted. Vand i røret sikrer, at der ikke er så meget friktion. Så ballonerne, de flyver ud uden at smadre. Sindssygt fed kanon. Mange, mange tak, fordi du så med. Husk at dele med dine venner og give os et like, hvis du godt kunne lide det. Vi håber, der kommer mange flere videoer. Og hvor jeg vinder over Emil.